Europa slikker sårene efter den store krig. Midt i det hele dukker et mysterium op. Historien om den schweiziske lærer, Paul Amadeus Dinach. Dinach falder i en dyb søvn, en koma, der varer et helt år. Han aner ikke, at dette ikke er nogen almindelig søvn. Hans bevidsthed rejser gennem århundreder og lander i år 3906. Dinach befinder sig i en verden, der både er bekendt og fremmed. Moderne teknologi eksisterer side om side med spor fra en turbulent fortid. Han opdager hurtigt, at menneskene i år 3906 ved alt om tidsrejser. De har ventet på ham og er i færd med at dokumentere hans oplevelser som en vigtig del af deres historie. Han træder ind i en verden, der er præget af konsekvenserne af sine valg. En verden, hvor teknologi bringer både fremskridt og fare. Hans rejse er langt fra forbi. Dinachs rejse tager en foruroligende drejning. Han vågner op i et rum, der er fuldstændig rent og hvidt. Forvirret og desorienteret forsøger han at forstå sine omgivelser. En mærkelig energi summer i luften. Han ser mærkelige skinnende og lydløse maskiner, hvis formål er en gåde. Han forsøger at tale, men hans stemme er svag og rystende. Ingen svarer. Frygt griber ham. En kold og skarp frygt. Er han fanget? Er han en del af et større eksperiment? Han lukker øjnene og prøver desperat at vågne op fra dette mærkelige mareridt. Dinach bliver mødt af en rolig kvinde med intense blå øjne. Hun præsenterer sig selv som beskytteren og forklarer, at de har ventet på hans ankomst. Dinach får at vide, at en enorm katastrofe ramte verden i det 21. århundrede. Hans tid, hans verden, eksisterer ikke længere. Han får fortalt, at menneskeheden var tæt på udslettelse, men overlevede. Menneskene lærte af deres fejl og genopbyggede verden med fokus på sammenhold og viden. I år 3906 er verden ikke længere opdelt i lande, men i kontinenter. Beslutninger bliver taget i fællesskab for at sikre alle menneskers velvære. Denne fremtid, dette idealsamfund, der er opstået fra katastrofens aske, både skræmmer og fascinerer Dinach. Beskytteren fører ham til et hukommelsescenter, et enormt digitalt bibliotek over menneskets historie. Holografiske billeder danser foran hans øjne og viser ham en forandret verden. Han ser fremkomsten af nye teknologier, utrolige fremskridt, der udfordrer det 20. århundredes forståelse. Han lærer om globale energienheder, en global valuta, der har erstattet penge. Han ser vidstrakte, selvforsynende byer, der drives af vedvarende energi. Jo mere han ser, jo mere stiller han spørgsmålstegn ved sin plads i denne nye verden. Hans begyndende frygt viger pladsen for en forsigtig nysgerrighed. Overvældet af denne flodbølge af information finder Dinach ro i denne nye verdens fredfyldte omgivelser. Krigsmaskinernes larm er forstummet, erstattet af den stille hvisken fra teknologi i harmoni med naturen. Luften er ren, himlen en strålende blå, en skarp kontrast til den forurenede himmel fra hans egen tid. Han ser børn lege i vidstrakte grønne parker, deres latter ekkoer i luften. Han ser mennesker fra forskellige generationer og baggrunde leve sammen i fred og fordragelighed. De frygtelige minder om fordomme og intolerance virker som fortidens støv. For et øjeblik lader han sig rive med af tanken om denne paradisiske verden. Mens Dinach dykker dybere ned i dette tilsyneladende perfekte samfund, bemærker han en mærkelig ensartethed. Folk virker glade, men de mangler en vis gnist, den gnist af individualitet, der definerer os som mennesker. Han ser, at privat ejendom er næsten ikke eksisterende, og betragtes som unødvendig i denne verden af fælles ressourcer. Kunst, musik og litteratur opmuntres, men de mangler den følelsesmæssige dybde og individualitet, som Dinach værdsatte. Alt er underlagt strenge regler. Han begynder at spekulere på, hvad prisen for denne perfekte verden er. Da han spørger ind til begrænsningerne af personlige friheder, mødes han af høflige, men undvigende svar. Han fornemmer et pres, en spænding skjult under overfladen af den tilsyneladende harmoni og kontrol. Han lærer om harmoni, en proces, som alle borgere gennemgår i en alder af 20. Han får at vide, at denne proces hjælper individer med at finde deres plads i samfundet, at bruge deres færdigheder og talenter til det fælles bedste. Men rygter om modstand når hans ører, historier om dem, der modsætter sig harmonien, der længsel efter friheden til at vælge deres egen vej. En voksende uro nager ham. Dinach stiller nu spørgsmål til vogteren, hans hjerte fyldt med en blanding af ærefrygt og ængstelse. Han giver udtryk for sin bekymring, beskriver sine observationer af manglen på individualitet og hvisker om den modstand, han har hørt. Vogteren lytter tålmodigt, hendes udtryk er ulæseligt. Hun erkender, at den vej, de har valgt for fred og stabilitet,
har haft sin pris. Hun forklarer, at fortidens rædsler, krigene og miljøødelæggelserne tvang dem til at træffe vanskelige valg. Hun argumenterer for, at verden i år 13906 ikke er perfekt, men den er langt mere fremskreden end det kaos og den ødelæggelse, der var før. Deres samtale efterlader Dinah med flere spørgsmål end svar. En voksende uro snak sig ind på Dinah. Han befandt sig på vej mod hukommelsescentret. I timevis bladrede han gennem historiske dokumenter og ledte efter de tråde fra fortiden, der havde ført til denne mærkelige nutid. Han var vidne til de begivenheder, der havde ført til den store katastrofe. De ignorerede advarselssignaler og de egoistiske ambitioner, der havde drevet menneskeheden ud over afgrunden. Han så et spejlbillede af sin egen tid. Fremskridt, magt og grådighed, frøene til ødelæggelse. Kunstig intelligens fremmarch og den ustoppelige jagt på teknologiske fremskridt, der havde resulteret i kaos. Økosystemers kollaps, udtømning af naturressourcer og de overlevendes desperate kamp for at eksistere. En dyb følelse af ansvar tyngede ham som en tung byrde. Han vidste, at han måtte advare dem. Finde en måde at formidle fortidens lektier på. Dinah finder ud af, at der er et sted, som folk kalder den forbudte zone. Det er et sted, hvor global rådets teknologi ikke når frem, og det siges, at det er her, de udstødte bor. Dinah søger sandheden og en ægte forbindelse til menneskeheden, så han er fast besluttet på at finde dette skjulte samfund. Global rådet har begrænset adgangen til området. De siger, det er sikkerhedsmæssige årsager og for at bevare naturens balance. Men Dinah har mistanke om, at der er en anden grund. Han spekulerer på, hvad der ville ske, hvis folk levede på en anden måde. Han søger efter svar og samler fragmenterede kort og kryptiske beskeder fra hukommelsescentrets skjulte arkiver. Dinah, en mand forud for sin tid, bliver et glimt af håb. Udstyret med information samlet fra hukommelsescentret og med en følelse af voksende ængstelse, forbereder Dinah sig på sin rejse. Denne rejse er ikke bare en opgave for ham, men et spørgsmål om eksistens. Han ved, at farerne er mange. For hvert skridt, han tager, skal han overveje de risici, han står overfor, og konsekvenserne, der kan opstå. Det globale råd, på trods af sit venlige ansigt, er udstyret med avanceret overvågningsteknologi, der kan spore hver bevægelse og ikke tolerere den mindste fejltrin. Og det vil ikke tøve med at fange enhver, der våger at udfordre dets autoritet. Dinah er nødt til at træde varsomt. Han tager afsked med sine nye venner, hvis ansigter afspejler en blanding af frygt og ærefrygt. Det er et følelsesladet farvel, for disse mennesker har troet på ham og støttet ham. De giver ham den lille hjælp, de kan, modificeret tøj til at undgå termiske sensorer, et rudimentært kort over terrænet og en krypteret kommunikationsenhed. Denne enhed vil være hans livline til omverdenen. Da han træder ud af byens grænser, forvandles den kontrollerede energi af summende teknologi til en ubehagelig stilhed. Luften føles anderledes her, fyldt med rasen af blade og lyden af usete insekter. Hans rejse til den forbudte zone handler ikke kun om at afdække sandheden, men om at genvinde essensen af at være menneske. Det er en rejse af både opdagelse og frelse. For hvert skridt ledsages han af naturens lyde, der opmuntrer ham. Hans rejse til den forbudte zone handler ikke kun om at afdække sandheden, men om at genvinde essensen af at være menneske. Det er en rejse af både opdagelse og frelse. Og Dinah begynder sin rejse ind i den forbudte zone. Han rejser i dagevis omgivet af den grønne skov. Den kvælende stilhed fra den kontrollerede by er væk, erstattet af naturens musik. Han finder vej ved stjernernes lys, guidet af et kort betroet til ham af sine kammerater. Vejen er forræderisk. Han klatrer stejle klipper og krydser brusende floder. Efter det, der føles som en evighed, sover han under den åbne himmel. Farer lurer overalt, rovdyr forfølger ham, og global rådets droner truer fra oven. Men alligevel klynger han sig til håbet om en bedre fremtid. En fremtid, hvor menneskeheden ikke har glemt værdien af sin sjæl. Hvert skridt er en sejr, hver solopgang et bevis på hans beslutsomhed. Han håber at finde dem, der lever uden for systemet, og søger efter et hvert tegn på deres eksistens. Anden del møde. Dinah snubler ind på en lysning, udmattet og svag. Hvert skridt bliver sværere og sværere. Han føler sig fortabt i skovens dybder. Midt på lysningen står en lille, forfalden træhytte. Røg stiger op fra skorstenen. Kan dette være det sted, han har ledt efter så længe? Et glimt af håb tændes i ham. En bølge af håb skyller ind over ham. Kan det være sandt? Har han endelig fundet dem?
Hans hjerte hamrer i brystet, en blanding af spænding og frygt. Han nærmer sig forsigtigt, et gammelt våben fast i hånden. Hvert øjeblik kan være farligt. Han ved, at Globalrådet overvåger området. Hans hver bevægelse bliver fulgt. Han tager derfor hvert skridt med største forsigtighed. De vil ikke tolerere indblanding. Sikkerhedsforanstaltningerne er ekstreme og nådesløse. Med en tør stemme, hæs af dage uden brug, kalder han ud. Han længes efter et svar. Hallo? Er der nogen? Hans stemme giver genlyd og forsvinder ind i skovens dybder. Et øjeblik stilhed sænker sig. Naturen lytter. Så dukker en skikkelse op fra hytten. En kvinde. Hendes øjne hviler på Dinah. Hendes øjne er skarpe. Hendes ansigt er præget af et hårdt liv. Hendes tøj er enkelt og praktisk. Hun betragter ham med mistænksomhed. Hendes hånd hviler på skæftet af en grå kniv. Hun er klar til at forsvare sig. Hvem er du? Spørger hun med en lav, myndig stemme. Hvem sendte dig? Hendes øjne følger hans mindste bevægelse. Dinah tøver. Han er ikke sikker på, hvad han skal sige. Han leder efter de rigtige ord. Han ved, at han skal vælge sine ord med omhu. Et forkert ord kan ødelægge alt. En forkert pæret bevægelse kan ødelægge den skrøbelige tillid, han forsøger at opbygge. Han bevæger sig forsigtigt. Mit navn er Dinah, siger han. Hans stemme er næsten uhærlig. Han kæmper for at holde den rolig. Jeg er kommet langvejs fra for at finde jer. Jeg har brug for jeres hjælp. Hans øjne afspejler desperation og håb. Kvinden iagttager ham et øjeblik. Hendes ansigt er uransageligt. Hun overvejer situationen. Så giver hun ham tegn til at følge efter. Kom, siger hun. Kom med, siger hun. Hendes stemme er blødere nu. Vi lytter til dig. Men vær forsigtig, fremmede. Ikke alle er til at stole på. Ikke alle, der vandrer i disse skove, er hvem de giver sig ud for at være. Vær på vagt. Første kapitel. Et glimt af fremtiden. Dinah træder ind i hytten. Kvinden lukker døren efter ham. Han befinder sig nu omgivet af fremmede. Deres ansigter er ham ukendte, men alligevel mærker han en varm velkendthed. Deres ansigter er furet af tidens gang, men samtidig milde. De fortæller historier om et liv levet på egne præmisser. Hver rynke, hver fur, et bevis på ord og erfaringer. De er de forskellige, vogtere af en glemt sandhed. De er blevet skubbet til samfundets rand, men har i stedet skabt et stærkt bånd indbyrdes. De byder den fremmede, der kommer fra en fjern tid, velkommen med en vis forsigtighed. De er nysgerrige og ønsker at høre hans historie, den viden han bringer med sig. De tilbyder ham mad og ly. Taknemmeligt tager han imod. Enkle gestusser, der afspejler menneskelighedens grundlæggende godhed. Han ved, at i en verden, hvor sjælen er ved at gå tabt, har han fundet en gnist af menneskelighed. Han fortæller sin historie. En rejse gennem tiden. Hvor fortid og fremtid mødes, fortælles historier, der endnu ikke er fortalt. Deres egen verden er præget af kontraster, både utopisk og dystopisk. En verden, hvor teknologi og menneskesjæl støder sammen. De lytter intenst, deres ansigter afspejler både sorg og forståelse. Hver især ser de en flig af deres eget liv i hans fortælling. De har set fejl i det globale råds planer. Fejl, der udgør en alvorlig trussel, som kan bringe menneskehedens fremtid i fare. De har valgt at leve adskilt fra resten af verden for at beskytte de værdier, de anser for essentielle for menneskets sjæl. Disse værdier er fundamentet for deres identitet og eksistens. Dinahs historie er et glimt ind i en fremtid på randen af ødelæggelse. En dyster advarsel. Ikke kun til dem, men til hele menneskeheden. De forskellige, vogtere af en glemt fortid, besidder nøglen til en bedre fremtid. Nøgler fyldt med fortidens visdom og fremtidens håb. Men kan de undslippe det globale råds nådesløse kontrol? Denne kamp bliver den ultimative test på deres eksistens. Og Dinah, manden fra en anden tid, kan han bygge bro mellem to verdener på kollisionskurs med skæbnen. Denne bro, hvor fortid og fremtid mødes, vil afgøre menneskehedens skæbne. Disclaimer. As an Amazon associate and a member of other affiliate programs, I earn from qualifying purchases at no extra cost to you. Want to make videos like mine? Turn text to stunning videos in seconds. Get free AI and unleash your creative potential. You can even create better videos than mine. No editing is needed. Svaret ligger skjult i tidens toger, i de ufortalte kapitler af denne ekstraordinære rejse. Hvert skridt er en ny opdagelse. Hver opdagelse et nyt håb.